Vi sad jo, Gustav og Stephanie og jeg, herude med alle kopperne, vi har skrevet på og sådan, og ventede på, at børnene kom ud. Og de blev meget glade for at se os. Jeg blev rigtig glad, fordi jeg er ret stor fan af dem, men jeg havde godt lidt på fornemmelsen, at du ville være der. Det tænkte jeg nok, men det var rigtig fedt. Rigtig fedt. Det er der fedt, så det arrangement, der man kan gøre en forskel. Man kan gøre en forskel for børnene, de kan blive glade, og de kan tænke på nogle andre ting, sådan for at ligge på hospitalet og bare hele tiden blive påmindet om, at de er syge. Når man er sammen med Børnecancerfonden, så slapper man bare af, fordi man ved, at alle dem rundt omkring en, de også godt ved, hvordan man har det, hvis man har en dårlig dag eller et eller andet. De har alle sammen prøvet det. Jamen det betyder jo en hel del. Man kan komme ud og opleve en masse og få break fra hele hospitalet og bare få slappe af og være sammen med en masse venner og nogen man faktisk har noget til fælles med. Så kan man jo også snakke lidt ud med dem om det, der er sket. Det har været godt. Det har været dejligt. Rigtig sjovt. Ja. Det betyder rigtig meget, fordi at det er også en måde at komme væk fra sygdommen på for alle. Ja, tankerne kommer væk, og man tænker slet ikke over det, og man får virkelig bare lov til at have det sjovt og nyde nogle ting, som man ikke lige altid har gjort. Jeg kan næsten ikke udpege noget specifikt af det bedste. Jeg synes, selve hele oplevelsen, den er bare kanon.